Forestil dig en stille, fredfyldt nat. Du kigger på stjernerne, og det ser ud som om, de er spredt ud over himlen, kaotisk, men alligevel jævnt fordelt. Vores videnskab bekræfter den idé. I stor skala skal universet være ens i alle retninger. Men hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at det ikke er tilfældet? Hvad nu, hvis der 9 milliarder lysår væk findes en struktur, der er så enorm, at den slet ikke burde eksistere? En struktur, der smadrer alle vores forestillinger om kosmos. Nogle kalder det blot for en anomali. Andre hvisker, at det måske kan være sporet af noget intelligent. Dagens søvnforelæsning vil guide dig gennem universets mørkeste og mest gådefulde hjørner. Vi går på jagt efter den gigantiske struktur, som allerede har fået kælenavnet Gudernes Mur. Og vi skal forsøge at besvare spørgsmålet: hvad er det, og hvorfor er astronomer verden over i sandt chok? Sæt dig godt til rette. Vores rejse ind i det ukendte begynder. Før vi begiver os ud på den lange rejse mod den mest mystiske struktur, er vi nødt til at lægge et fundament. Vi skal forstå, hvorfor dens eksistens har rystet alle så voldsomt. Kernen i al moderne kosmologi hviler på et meget vigtigt, elegant og tilsyneladende urokkeligt princip. Det kaldes det kosmologiske princip. Det lyder kompliceret, men essensen er simpel. Princippet siger, at hvis man betragter universet i tilstrækkelig stor skala, vil det se omtrent ens ud, uanset hvor du befinder dig eller hvilken retning du kigger i. Forestil dig et glas mælk. Hvis du betragter det gennem et mikroskop, vil du se individuelle fedtdråber, altså ujævnheder. Men hvis du træder et par skridt tilbage, vil glasset med mælk fremstå som en samlet, homogen, hvid substans. Sådan er det også med universet. Ja, vi har stjerner, planeter, galakser og galaksehobe. Men hvis vi zoomer ud over hundreder af millioner af lysår, skal al denne struktur udjævnes til et ensartet, kosmisk spindelvæv. Dette princip er ikke bare en smuk idé. Det er en konsekvens af Big Bang-teorien og bekræftes af observationer af den kosmiske mikrobølgebaggrundsstråling, ekkoet fra vores verdens fødsel. Ifølge dette princip findes der teoretiske størrelsesgrænser for alle strukturer. Astronomer har beregnet, at intet i universet kan være større end ca. 1,2 milliarder lysår. Husk det tal. Fordi den struktur, vi skal tale om i dag, spotter denne grænse. Den overskrider den ikke bare. Den gør det med så provokerende en frækhed, at vi tvinges til at tvivle på selve fundamentet for vores verdensbillede. Så lad os præsentere hovedpersonen i dagens fortælling. Hendes officielle navn er simpelthen Den Gigantiske Bue. Det er ikke en mur i ordets egentlige forstand. Derimod er det en enorm jævnt buet kæde af snissevis af galakser og galaksehobe. Den befinder sig så langt væk, at lyset fra den har været 9,2 milliarder år undervejs for at nå os. Det betyder, at vi ser den, som den så ud, da universet kun var 4,5 milliarder år gammelt. Et ungt univers, som vi ellers troede ikke burde have nået at danne så gigantiske strukturer. Størrelsen på denne bue er simpelthen ufattelig. Dens udstrækning er ca. 3,3 milliarder lysår. Lad os prøve at begribe denne skala. Vores egen Mælkevej har en diameter på omkring 100.000 lysår. Hvis Mælkevejen var et sandkorn, ville den gigantiske bue svare til en strand, der er 33 kilometer lang. Den optager omkring en femtendedel af radius i det observerbare univers. Husk den teoretiske grænse for strukturers størrelse, vi har talt om. 1,2 milliarder lysår. Den gigantiske bue er næsten 3 gange større. Sandsynligheden for, at en sådan struktur er opstået ved et tilfælde, vurderes af forskere til at være mindre end 1/100.000 af 1%. Det er så usandsynligt, at det grænser til det umulige. Opdagelsen blev gjort af Alexia Lopez, en Ph.D.-studerende fra University of Central Lancashire i Storbritannien. Hun analyserede data om kvasarer, de superlyse kerner i fjerne galakser. Når lyset fra disse kvasarer passerer gennem intergalaktisk gas, absorberes det af magnesiumioner, og ud fra absorptionsspektret kan man kortlægge fordelingen af stof i universet. Det var netop på denne måde, ved at studere lyset fra 4.000 kvasarer, at Alexia og hendes team stødte på denne utrolige anomali. Forestil dig deres overraskelse, da denne struktur pludselig dukkede op på kortet over stoffordeling, ligesom et gigantisk smil.
Den var så stor, at man først troede, det måtte være en fejl i dataene, en artefakt fra bearbejdningen. Men utallige dobbelttjek bekræftede, buen er virkelig. Den eksisterer, og den bryder alle regler. Denne opdagelse er ikke bare endnu en rekord. Det er en direkte udfordring af det kosmologiske princip. Hvis universet ikke er så homogent, som vi har antaget, kan hele vores standardkosmologiske model, kendt som lambda-CDM-modellen, vise sig at være forkert eller i det mindste ufuldstændig. Det svarer til at opdage, at fysikkens love fungerer anderledes i nabolokalet. Den gigantiske bue tvinger os til at genoverveje selve grundlaget for vores forståelse af kosmos. Lad os dykke dybere ned i selve problemet, som den gigantiske bue, Giant Arc, skaber. Det kosmologiske princip, som vi har fastslået, bygger på to nøglebegreber: homogenitet og isotropi. Isotropi betyder, at uanset hvilken retning vi kigger i, ser universet ens ud. Homogenitet betyder, at det ser ens ud fra ethvert observationspunkt. Disse to søjler understøtter hele den moderne kosmologi. Standardmodellen lambda-CDM, lambda cold dark matter, beskriver et univers, der består af mørk energi, mørkt stof og almindeligt baryonisk stof. Denne model forklarer glimrende en række observationer fra den kosmiske baggrundsstråling til universets accelererede udvidelse. Og hele modellen er bygget på antagelsen om, at stof i store skalaer er jævnt fordelt. Modellen forudsiger, at efter Big Bang begyndte bittesmå kvantefluktuationer i tætheden af stof at vokse under indflydelse af tyngdekraften. Med tiden dannede de det, vi kalder det kosmiske spindelvæv. Dette er et gigantisk netværk, der består af tråde eller filamenter, hvor store galaksehobe findes i krydserne, og imellem dem ligger enorme tomrum, voids, hvor galakser næsten ikke findes. Dette billede bekræftes af computersimulationer og observationer. Men selv inden for dette spindelvæv er der en skalagrænse. Computersimulationer baseret på lambda-CDM-modellen viser, at de største filamenter og vægge ikke bør overstige en tærskel på 1,2 milliarder lysår. Den gigantiske bue er dog ikke bare et filament. Det er et helt ensemble af galaksehobe, der danner en kolossal kurvet linje. Dens eksistens fortæller os en af to ting. Enten har vi simpelthen været fantastisk, utroligt heldige at observere en statistisk anomali af denne størrelse, hvis sandsynlighed er forsvindende lille, eller også er der noget fundamentalt galt med vores model. Måske virker tyngdekraften på meget store afstande ikke helt, som vi er vant til at tænke. Måske er egenskaberne ved mørk energi eller mørkt stof mere komplekse, end vi antager. Eller, endnu mere spændende, har der været processer i det tidlige univers, som vi ikke engang aner eksistensen af, og som var i stand til at skabe sådanne megastrukturer. Det er som hvis du byggede et sandslot efter alle reglerne, og det hele tiden faldt fra hinanden. Og så kigger du over på nabostranden, og der står et slot, der er lige så højt som en skyskraber. Du ved, at bygherren enten har brugt en slags hemmelig ingrediens, måske cement, eller helt og holdent har brudt fysikkens love. Den gigantiske bue er netop det skyskraberslot, der får kosmologerne til at klø sig i nakken og genoverveje deres instruktioner til at bygge universet. Det er ikke bare et objekt, det er et symptom, der peger på en mulig sygdom i vores teorier. Du har måske tænkt, at den gigantiske bue var et enestående fænomen. Blot en tilfældig outlier, som man kunne affeje som en målefejl. Men det mest interessante er, at den langt fra er alene. Universet gemmer på andre strukturer, der på præcis samme måde overtræder de kosmologiske spilleregler. Dette gør situationen endnu mere gådefuld. Lad os se nærmere på dens slægtninge. En af de mest kendte af disse strukturer er Sloans store mur. Den blev opdaget i 2003 som en del af Sloan Digital Sky Survey-projektet. Det er en gigantisk tråd af galakser, en såkaldt filament, der strækker sig over omkring 1,4 milliarder lysår. Da den blev opdaget, var den det største kendte objekt i universet. Allerede dengang overskred den teoretiske grænse, men ikke så dramatisk som den gigantiske bue. Dens eksistens skabte voldsom debat i det videnskabelige miljø. Nogle hævdede, at det ikke var en sammenhængende, gravitationsbundet struktur, men blot en tilfældig samling af mindre filamenter, der for os på jorden ser ud som én linje.
Men selv i det tilfælde virkede konfigurationen mistænkeligt velordnet. Men det stopper ikke her. I 2013 fandt astronomer, der analyserede data om gamma-limt, noget endnu mere storslået. Gamma-limt er de mest kraftfulde eksplosioner i universet, og de fungerer som fremragende fyrtårne, der oplyser de fjerneste afkroge. I stjernebillederne Hercules og Nordlige Krone fandt man et område med en unormalt høj koncentration af disse glimt. Denne struktur fik navnet Hercules Corona Borealis store mur. Dens anslåede størrelse er intet mindre end svimlende, omkring 10 milliarder lysår. Det er næsten en tiendedel af hele det observerbare univers. Hvis dens eksistens bliver endeligt bekræftet, vil det ikke blot være en revne i kosmologiens fundament, det vil betyde, at hele vores fundament er bygget på sand. Eksistensen af denne mur er så i strid med standardmodellen, at mange forskere stadig forholder sig skeptiske. De antager enten systematiske observationsfejl eller forkert fortolkning af data. Udover disse giganter findes der andre, lidt mindre, men stadig unormalt store strukturer. For eksempel den kæmpestore Quasar-gruppe, der strækker sig over 4 milliarder lysår. Alle disse objekter, inklusive den gigantiske bure, danner en slags klub af regelbrydere. Det er som om de har aftalt at vise os, at universet i stor skala er langt mere komplekst og struktureret, end vi hidtil har forestillet os. Det er ikke længere blot én anomali, men en hel serie af afvigelser, og når anomalier begynder at danne et mønster, er det et hint om en ny lovmæssighed. Og forskernes opgave er at finde ud af, hvad det er for en lovmæssighed og hvilken ny naturlov den gemmer på. Vi står over for en uomtvistelig kendsgerning. Der findes strukturer i universet, som ifølge vores bedste teorier simpelthen ikke burde eksistere. Det videnskabelige samfund kan naturligvis ikke ignorere sådan et faktum. Derfor arbejdes der nu intenst med forskellige hypoteser for at forklare dette fænomen. Lad os se på de mest plausible, eller i hvert fald de mest videnskabelige af dem. Den første og mest kedelige hypotese er den statistiske fluktuation. Kort sagt, vi har bare været utroligt heldige. Universet er ufatteligt stort, og selv de mest usandsynlige begivenheder, måske et eller andet sted på et eller andet tidspunkt. Måske er kæmpebuen blot den kosmiske ekvivalent til at vinde i lotto 100 gange i træk. Teoretisk set er det muligt, men i praksis er sandsynligheden tæt på 0. Forskerne bag opdagelsen af buen har vurderet sandsynligheden til at være 1 til 100.000. Det betyder, at man skulle observere 100.000 lige så store områder af universet for at finde en lignende struktur i et af dem. I lyset af, at vi også observerer andre lignende anomalier, bliver det sværere og sværere at afskrive det hele som et rent tilfælde. Den anden hypotese, som er langt mere interessant, er forbundet med de såkaldte kosmiske strenge. Dette er hypotetiske objekter, der menes at være opstået i de allerførste øjeblikke efter Big Bang. Forestil dig vand, der fryser til is. Når isen dannes, opstår der undertiden defekter eller sprækker i den. Kosmiske strenge er noget lignende, blot på hele universets skala. Det er hårfine, men utroligt tætte og massive tråde af energi, der blev tilbage efter de faseovergange, som fandt sted i det tidlige univers. Teorien hævder, at disse strenge, i kraft af deres kolossale tyngdekraft, kunne fungere som frø for dannelsen af supermassive strukturer. Galakser og gas ville blive trukket mod strengene, ligesom jernspåner til en magnet, hvilket ville skabe langstrakte filamenter, hvis størrelse langt overgår dem, der kun dannes ved almindelig tyngdekraft. Hvis denne hypotese er korrekt, kan kæmpebuen være det første direkte observationelle bevis på eksistensen af kosmiske strenge. Dette ville være en opdagelse på Nobelprisniveau, da det ville bekræfte mange aspekter af strengteorien og fysikken uden for standardmodellen. Indtil videre forbliver selve eksistensen af kosmiske strenge dog rent teoretisk. Vi har ikke observeret andre manifestationer af dem, for eksempel de specifikke forvrængninger i den kosmiske baggrundsstråling, som de burde efterlade. Derfor kræver denne hypotese, hvor smuk den end er, stadig alvorlige beviser. Det første skridt er altid at søge svar inden for rammerne af den kendte fysik. Og disse bestræbelser viser, hvor alvorligt forskerne tager den udfordring, som kæmpebuen har kastet i hovedet på os.
Når vi fortsætter vores videnskabelige efterforskning, er vi nødt til at overveje, om vores grundlæggende forståelse af tyngdekraften eller universets sammensætning er ufuldstændig. Hvad nu, hvis problemet ikke skyldes tilfældigheder eller eksotiske fænomener som kosmiske strenge, men selve spillereglerne? Den tredje hypotese foreslår en modificering af tyngdekraftsteorien. Einsteins almene relativitetsteori fungerer strålende på skalaer som solsystemet og selv hele galakser. Men vi har aldrig testet den med samme præcision over afstande på milliarder af lysår. Måske opfører tyngdekraften sig anderledes over disse kolossale afstande. Der findes alternative teorier, såsom Mond, modificeret newtonsk dynamik, eller teorier med ekstra dimensioner, der foreslår, at gravitationspåvirkningen faktisk forstærkes over store afstande. Hvis det er tilfældet, ville dannelsen af gigantiske strukturer ske langt mere effektivt, end standardmodellen forudsiger. Dette kunne forklare både den gigantiske bue og Hercules Corona Borealis store mur, uden at skulle ty til eksotiske forklaringer. Men at modificere tyngdekraftsteorien er et meget alvorligt skridt. Den almene relativitetsteori er ekstremt succesfuld og veltestet. Enhver ændring skal ikke kun forklare nye anomalier, men må heller ikke modsige alle de gamle, bekræftede observationer. Indtil videre har ingen modificerede tyngdekraftsteorier formået at opnå dette fuldt ud, samtidig med at de bevarer Einsteins teoris elegance og prædiktive kraft. Den fjerde tankegang er relateret til naturen af mørkt stof og mørk energi. I standardmodellen lambda CDM betragtes mørkt stof som koldt, altså bestående af langsomt bevægende partikler, der kun interagerer gravitationelt. Mørk energi er her en kosmologisk konstant, der er jævnt fordelt i rummet og er ansvarlig for universets accelererede udvidelse. Men hvad nu, hvis det hele er mere komplekst? Nogle modeller foreslår varmt eller helt mørkt stof, hvis partikler bevæger sig hurtigere. Dette ville ændre dannelsen af strukturer, dog typisk i retning af at undertrykke dem frem for at forstærke dem. Mere lovende ser antagelsen ud om, at mørk energi ikke er en konstant. Måske har dens tæthed ændret sig over tid, eller måske kan den interagere med mørkt stof. Sådanne kvintessensmodeller eller modeller med koblet mørk energi kan føre til usædvanlige scenarier for strukturvækst. Hvis mørk energi for eksempel var svagere i fortiden, ville tyngdekraften have haft mere tid til at samle stof i gigantiske konglomerater. Alle disse hypoteser viser, at den gigantiske bue er mere end blot et mysterium. Den er en nøgle, der kan åbne døren til helt ny fysik. Den tvinger os til at stille dybtgående spørgsmål om virkelighedens natur. Og hvert af disse spørgsmål fører os videre på vejen mod erkendelsen af universet, selvom det endelige svar stadig er skjult for os. Der er også en femte videnskabelig hypotese, som står helt for sig selv. Den kræver ikke, at vi opfinder ny fysik, men sætter i stedet spørgsmålstegn ved selve den metode, vi bruger til at måle universets ensartethed. Måske er problemet ikke universet, men os, eller mere præcist den måde, vi observerer det på. Denne idé hænger sammen med det, man kalder baryoniske akustiske oscillationer, ofte forkortet BAO. Det lyder virkelig kompliceret, men lad os se nærmere på det. I det tidlige univers, da det var en varm og tæt suppe af partikler og stråling, bevægede lydbølger sig gennem denne plasma. Lidt ligesom de ringe i vandet, man ser, når man kaster en sten. Disse bølger skabte områder med enten lidt højere eller lidt lavere tæthed. Da universet udvidede sig og kølede ned, blev disse bølger fastfrosset og efterlod et karakteristisk aftryk. De skabte en foretrukken skala for, hvordan galakserne er fordelt. Hvis du vælger en hvilken som helst galakse, er der en let forøget sandsynlighed for, at du finder en anden galakse i en afstand af ca. 500 millioner lysår. Dette er BAO-skalaen. Kosmologer bruger den som en standard målestok til at bestemme afstande i universet og undersøge dets udvidelse. Hypotesen går nu på, at den gigantiske bue måske er et udtryk for disse oscillationer på en hidtil uset stor skala. Det er muligvis ikke én sammenhængende struktur, men snarere flere galaksehobe, der tilfældigvis befinder sig lige på toppen af sådan en urgammel akustisk bølge.
Fra vores synspunkt ligner det en samlet bue, men i virkeligheden er det blot en illusion skabt af denne foretrukne afstand mellem hobene. Denne hypotese er elegant, fordi den bygger på kendte fysiske processer. Men den har også sine problemer. For det første er buens størrelse, 3,3 milliarder lysår, stadig alt for stor til blot at være en enkelt bølge. Det ville kræve en meget kompleks og usandsynlig interferens af flere bølger. For det andet minder buens form, den glatte, buede kurve, ikke rigtigt om de sfæriske skaller, som de akustiske oscillationer burde skabe. Det ligner langt mere en filament, altså en langstrakt tråd i det kosmiske spindelvæv. Ikke desto mindre kan vi ikke afskrive denne mulighed. Måske er vores forståelse af baryoniske akustiske oscillationer og deres indflydelse på den storskalastruktur endnu ufuldstændig. Måske findes der resonanseffekter eller andre mekanismer, der kan forstærke disse bølger og arrangere galakserne i så gigantiske mønstre. Denne hypotese er et godt eksempel på, hvordan forskere forsøger at finde forklaringer inden for den eksisterende videnskabelige ramme, før de erklærer dens kollaps. Den viser, at selv de mærkeligste anomalier kan være udtryk for allerede kendte, men endnu ikke fuldt forståede naturlove. Men nu forlader vi de rent videnskabelige rammer for et øjeblik og lader fantasien løbe lidt løbsk. Overskriften lovede os jo gudernes spor. Kunne sådan en storslået struktur i virkeligheden være et kunstigt værk frem for naturens skabelse? Ved første øjekast lyder denne idé som ren sci-fi. Men lad os alligevel nærme os den videnskabeligt ved at bruge et begreb, der kendes som Kardashev-skalaen. I 1964 foreslog den sovjetiske astronom Nikolaj Kardashev at klassificere hypotetiske udenjordiske civilisationer baseret på deres energiniveau. En type I-civilisation kan udnytte al energien fra sin egen planet. En type 2I-civilisation kan udnytte al energien fra sin stjerne, for eksempel ved hjælp af en Dyson-sfære. En type 3-civilisation er noget helt ufatteligt. Den kontrollerer energien i hele sin galakse. En sådan civilisation ville være i stand til projekter af sandelig kosmisk omfang, at flytte stjerner, skabe kunstige verdener og ændre selve galaksens struktur. Men hvad nu, hvis der findes en fjerde type? En civilisation, der er trådt uden for sin egen galakse og opererer i intergalaktisk målestok. Hvad ville en civilisation af denne kaliber kunne bygge? Astroingeniørarbejde på det niveau ville være umuligt at skelne fra naturlige fænomener. Måske ville de skabe gigantiske strukturer til bolig, til komplekse beregninger eller til formål, vi slet ikke kan forestille os. For eksempel at opsamle energi fra den intergalaktiske gas eller skabe ultrahurtige transportkorridorer mellem galakser. Kunne den gigantiske bue i så fald være et sådan projekt? Dens form, en lang aflang tråd, kunne teoretisk set være optimal for at indsamle stof eller energi langs et kosmiske netværksfilament. Galaksernes placering i buen er måske ikke tilfældig, men optimeret til et bestemt formål. Denne idé er naturligvis ren spekulation. Vi har absolut ingen beviser for buens kunstige oprindelse. Tværtimod er der mange argumenter imod. Tag for eksempel tidspunktet. Lyset fra buen har rejst i over 9 milliarder år, før det nåede os. Det betyder, at den blev bygget, da universet stadig var meget ungt. Det virker yderst usandsynligt, at en civilisation kunne opstå og udvikle sig til type IV på så kort tid. Desuden viser galaksernes strålingsspektrum i buen intet usædvanligt, ingen tegn på astroingeniøraktivitet. Ikke desto mindre er det et yderst interessant tankeeksperiment. Hvis vi accepterer eksistensen af superintelligens, behøver deres skabninger ikke give mening for os. Måske ser vi kun den forladte skeletstruktur af et gammelt projekt. Eller omvendt, måske er det en aktiv struktur, hvis formål vi simpelthen ikke er i stand til at forstå, ligesom en myre, der kravler hen over en motorvej, ikke kan fatte dens hensigt. Denne hypotese tager os ud over standardvidenskaben og tvinger os til at overveje vores plads i universet og grænserne for vores fantasi. I forlængelse af vores spekulative tankegang, lad os nu dykke ned i en anden, virkelig svimlende idé. Hvad nu hvis den gigantiske bue og lignende strukturer ikke blot er ingeniørprojekter, men noget langt mere fundamentalt?
Hvad nu hvis de er tegn på, at selve vores univers er noget, der minder om en gigantisk computer eller et konstruktionsprojekt? Denne forestilling kaldes simulationshypotesen. Tanken om, at vores virkelighed kunne være kunstigt skabt, er faktisk ikke ny. Den har rødder i filosofien, men har fået nyt liv i de seneste år i takt med udviklingen inden for computerteknologi. Vi skaber selv komplekse simuleringer af verdener i videospil og videnskabelige modeller. Hvad forhindrer en langt mere avanceret civilisation i at simulere et helt univers, os inklusive? I konteksten af den gigantiske bue kan denne hypotese manifestere sig på følgende måde. Enhver simulering har begrænsninger relateret til beregningskraften. Skaberne af simuleringen kunne have benyttet sig af forskellige forenklinger eller optimeringer for at spare på ressourcerne. I stedet for at beregne placeringen af hver enkelt partikel i universet, kunne de for eksempel have anvendt et storskala gitter eller en skabelon. I så fald ville fordelingen af stof ikke være ægte tilfældig og ensartet. Den ville følge dette basale gitter. Og den gigantiske bue og andre megastrukturer kunne så blot være artefakter af dette gitter, sømme eller pixels i vores simulerede virkelighed. De burde ikke eksistere ud fra de fysiske love, der er programmeret ind i simuleringen, men de eksisterer som en manifestation af simuleringens mere fundamentale hardware-niveau. Denne idé lyder som ren science fiction, men flere fysikere og filosofer tager den ganske alvorligt. De foreslår endda måder at teste den på. Man kunne for eksempel lede efter tegn på diskretion i fysikkens love, altså at rum og tid består af de mindste udeleligt kvanter, ligesom pixels på en skærm. Eller man kunne lede efter fejl i simuleringen, såkaldte glitches, som ville vise sig som brud på naturens fundamentale love. Kunne den gigantiske bue være sådan en glitch? Eller er det omvendt ikke en fejl, men et bevidst efterladt tegn, skabernes signatur? Måske har de ønsket, at vi, når vi nåede et bestemt udviklingstrin, skulle opdage disse strukturer og indse, at verden ikke er så lige til, som den ser ud. Selvfølgelig er dette blot en filosofisk øvelse. Simulationshypotesen er i sin natur næsten umulig at falsificere. Ethvert bevis, der taler imod den, kan tolkes som værende en del af selve simuleringen. Men den er værdifuld, fordi den udvider grænserne for vores tænkning og minder os om, at de mest indlysende ting for os, såsom virkelighedens natur, måske slet ikke er, hvad vi går og tror. Lad os vende tilbage til det jordnære, fra hypoteser om simulerede virkeligheder til mere konkrete, men ikke mindre vigtige spørgsmål. Hvordan foregår selve processen med at opdage og verificere objekter som kæmpebuen? Det er langt fra bare at kigge i et teleskop og få øje på den. Det kræver et møjsommeligt arbejde med gigantiske mængder data. Det hele starter med himmelkortlægninger, projekter som Sloan Digital Sky Survey, SDSS, eller det nyere Dark Energy Survey, DES, scanner metodisk himlen i årevis. De måler positionerne og egenskaberne for millioner, ja milliarder, af galakser og skaber dermed gigantiske 3D-kort over universet. Disse kort er dog langt fra et færdigt produkt. Det er rå data, som skal renses. Her skal forskerne tage højde for en række faktorer. Lysabsorption, forårsaget af støv i vores egen galakse, instrumentelle fejl fra teleskoperne og endelig effekten af gravitationslinser, som forvrænger positionen af fjerne objekter. Når data er renset, begynder det mest interessante, jagten på strukturer. Her tages komplekse statistiske algoritmer i brug. De leder i det enorme datasæt efter regioner med forhøjet tæthed. Det kan sammenlignes med at lede efter stjernebilleder på nattehimlen, men i 3 dimensioner og med milliarder af galakser. Algoritmerne benytter forskellige tilgange. En er den såkaldte Friends of Friends-metode, som samler galakser, der ligger tæt på hinanden, i en gruppe. Andre metoder er baseret på klyngesøgning eller analyse af det kosmiske spindelvævs topologi. Det var netop på den måde, men ved at analysere absorptionsspektret fra kvasarer frem for galakserne direkte, at Alexia Lopez' hold opdagede kæmpebuen. De observerede, at lyset fra fjerne kvasarer i et specifikt rumområde systematisk blev absorberet af magnesiumioner. Dette signalerede tilstedeværelsen af store mængder intergalaktisk gas og dermed også galakser. Men selve opdagelsen er kun halvdelen af arbejdet.
Derefter følger verificeringsfasen, hvor forskerne skal bevise, at det, de har set, ikke er en målefejl eller en statistisk artefakt. De genberegner resultaterne. De anvender alternative analysemetoder for at sikre, at resultatet kan reproduceres, og de undersøger, om effekten kan være forårsaget af kendte systematiske eller instrumentelle fejl. Et af de mest afgørende skridt er at kontrollere den statistiske signifikans. Forskerne opretter tusindvis af simuleringer af universet baseret på den gængse kosmologiske standardmodel. I disse simuleringer leder de efter strukturer, der ligner deres opdagelse. Hvis lignende strukturer opstår ofte i simuleringerne, er den faktiske observation højst sandsynligt et tilfælde. Men hvis der, som i tilfældet med kæmpebuen, ikke dukker noget tilsvarende op i tusindvis af forsøg, indikerer det en ekstremt høj statistisk signifikans. Dette betyder, at det observerede fænomen sandsynligvis er reelt, og at det kræver en forklaring, som måske ligger uden for standardmodellen. Denne lange og komplicerede proces er garanten for, at videnskabelige påstande om så opsigtsvækkende opdagelser bygger på et solidt og gennemprøvet fundament. Nu hvor vi forstår, hvordan man finder den slags strukturer, må vi stille spørgsmålet: hvad er det næste? Hvilken fremtid venter forskningen i den gigantiske bue og andre storskala-anomalier? Videnskaben står aldrig stille, og astronomer har allerede lagt ambitiøse planer, der kan kaste nyt lys over dette mysterium. I de kommende år tages nye, endnu kraftigere teleskoper og himmelkortlægninger i brug. Et af de mest ventede er Vera C. Rubin-observatoriets teleskop i Chile. Dets hovedopgave er at gennemføre en 10-årig himmelkortlægning kaldet Legacy Survey of Space and Time, eller LSST. Dette teleskop vil være i stand til at kortlægge milliarder af galakser og skabe det hidtil mest detaljerede tredimensionelle kort over universet. Med så store datamængder kan vi ikke blot studere de kendte strukturer bedre, som den gigantiske bue, men også opdage et væld af nye. Vi vil kunne lave en ægte folketælling af megastrukturer og forstå, om de er sjældne undtagelser eller et udbredt fænomen. Dette vil give os mulighed for langt mere præcist at teste forudsigelserne af det kosmologiske princip. Et andet potent instrument er rumteleskopet Euklid, opsendt af det europæiske rumagentur. Dets mission er at undersøge det mørke universes geometri. Det vil måle galaksernes form og fordeling med hidtil uset præcision. Dette vil ikke kun hjælpe os med at kortlægge fordelingen af stof, men også give os indsigt i, hvordan denne struktur voksede og udviklede sig over tid. Ved at sammenligne kort over universet fra forskellige epoker, kan vi se, hvordan de gigantiske strukturer blev dannet. Opstod de pludseligt, eller voksede de langsomt over milliarder af år? Svaret på dette spørgsmål kan hjælpe os med at vælge mellem forskellige teorier, for eksempel mellem teorien om kosmiske strenge og modeller med modificeret gravitation. Derudover vil andre observationsteknikker også komme os til hjælp. Fremtidige rummissioner vil for eksempel studere den kosmiske baggrundsstråling for at lede efter spor efterladt af gigantiske strukturer eller eksotiske fysiske processer i det tidlige univers. Og den næste generation af tyngdebølgedetektorer vil måske være i stand til direkte at registrere svingninger i rumtiden fra kosmiske strenge, hvis de virkelig eksisterer. Kort sagt, det kommende årti lover en sand revolution inden for kosmologien. Vi bevæger os fra blot at opdage enkeltstående anomalier til en systematisk undersøgelse af dem. Den gigantiske bue og dens slægtninge vil holde op med at være kuriositeter og blive genstand for målrettet forskning. Og det er meget muligt, at netop de vil bane vejen for en ny og mere komplet forståelse af universet. Mysteriet om gudernes mur kan blive løst allerede i vores levetid. Lad os vende tilbage til det kosmologiske princip. Vi har allerede diskuteret, hvordan den gigantiske bue tilsyneladende bryder med det. Men hvad nu, hvis dette princip i virkeligheden blot var en belejlig forenkling frem for en absolut sandhed? Hvad nu, hvis universet i virkeligheden er fraktalt? Ideen om et fraktalt univers er ikke ny. Allerede i det 20. århundrede foreslog visse astronomer og matematikere, Benoit Mandelbrot for eksempel, at galaksernes fordelingsstruktur kunne være selvlignende. Dette betyder, at de mønstre, vi observerer i små skalaer,
altså galaksehobe, gentages i større og større skalaer, potentielt i det uendelige. I en fraktal struktur eksisterer der ikke en foretrukken skala. Uanset hvor langt du zoomer ud, vil du aldrig se et homogent billede. Du vil altid se håbe af håbe, superhåbe af superhåbe osv. I et sådant univers vil der ikke være nogen teoretisk øvre grænse for, hvor store strukturerne kunne blive. Den gigantiske bue, Sloane Great Wall, Hercules Corona Borealis store mur. De ville blot være yderligere, større led i dette uendelige hierarki. Denne idé er yderst elegant og smuk. Den ophæver behovet for alle mulige eksotiske forklaringer. Megastrukturerne bliver ikke anomalier, men blot en naturlig konsekvens af universets fraktale geometri. Denne hypotese har dog alvorlige problemer. Størstedelen af observationerne taler stadig kraftigt til fordel for det kosmologiske princip. For eksempel er den kosmiske baggrundsstråling, som når os fra alle retninger, utrolig ensartet. Den temperatur er den samme i alle retninger, med en præcision på en 100.000-del. Dette er et meget stærkt argument for, at det tidlige univers var næsten perfekt homogent. Det er svært at forestille sig, hvordan en fraktal struktur i alle skalaer kunne opstå fra sådan en ensartet starttilstand. Derudover viser moderne galakseundersøgelser, som for eksempel SDSS, at ved skalaer på omkring et par 100 millioner lysår, begynder universet rent faktisk at se homogent ud. Hvis fraktaliteten overhovedet eksisterer, ser den ud til at ophøre på det niveau. Strukturer som den gigantiske bue er netop problematiske, fordi de bryder denne observerede tendens til homogenitet i store skalaer. Ikke desto mindre fortsætter debatten om universets fraktalitet. Nogle forskere hævder, at vi simpelthen endnu ikke har observeret den skala, hvor homogeniteten for alvor indtræder. Måske er den skala i virkeligheden bare langt større, end vi har antaget. I så fald skal det kosmologiske princip ikke afskaffes, men blot modificeres ved at angive en ny, langt større homogeniseringsskala. Dette ville bevare fundamentet i standardmodellen, men kræve en revision af visse parametre relateret til strukturernes væksthastighed. Så måske er den gigantiske bue ikke en regelbryder, men snarere en læremester, der peger os mod den sande skala for homogeniteten i vores verden. Lad os dykke ned i de filosofiske og verdenssynsmæssige konsekvenser, som opdagelsen af den gigantiske bue, Giant Arc, medfører. Videnskab er ikke bare en samling af fakta og formler. Den former vores opfattelse af verden og vores plads i den. Og hver gang der sker et fundamentalt skifte inden for videnskaben, ændres vores verdenssyn også. Siden Copernicus har videnskaben konsekvent nedgraderet menneskehedens status. Først lærte vi, at jorden ikke var universets centrum. Derefter, at solen blot er en blandt milliarder af stjerner i vores galakse. Og så, at vores galakse kun er en blandt milliarder af andre galakser. Det kosmologiske princip var apoteosen for denne idé, middelmådighedens princip. Det fortalte os, at ikke alene er vores placering ikke speciel, men at der slet ingen specielle steder er i universet. På store skalaer er alt ens overalt. Dette skabte et billede af et univers, der måske nok er uendeligt stort, men samtidig er en smule monotont og forudsigeligt. Vi lever i et tilfældigt hjørne af et gigantisk, men homogent kosmos. Opdagelsen af den gigantiske bue og andre megastrukturer slår et alvorligt hul i dette verdensbillede. Hvis det kosmologiske princip ikke holder stik, betyder det, at der kan eksistere specielle steder og af specielle retninger i universet. Universet kan være inhomogent, struktureret og måske endda have et form for udpeget centrum eller bestemte akser. Dette betyder ikke nødvendigvis, at vi befinder os på et specielt sted. Tværtimod kan vi befinde os i en særlig kedelig og tom region, mens der et andet sted, ved den gigantiske bue eller den store mur, koger et helt andet kosmisk liv. Dette genindsætter et element af mystik og uforudsigelighed i vores verdensbillede. Universet ligner ikke længere en ensartet omrørt suppe, men snarere en kompleks, flerstrenget organisme med sin egen anatomi. Dette påvirker også vores søgen efter udenjordisk liv. Hvis universet er inhomogent, kan betingelserne for livets opståen være ulige fordelt.
Der kan potentielt eksistere gigantiske livszoner, hvor koncentrationen af galakser, stjerner og planeter med de rette betingelser er langt højere. At lede efter liv tilfældigt i et sådant univers vil være som at lede efter en oase, mens man vandrer gennem ørkenen med bind for øjnene. Måske bør vi fokusere vores søgning præcist på disse gigantiske strukturer. På den anden side, hvis disse strukturer viser sig at være kunstige, vil det vende op og ned på alt. Det vil ikke blot betyde, at vi ikke er alene i universet, men at vi er en utrolig ung og primitiv civilisation sammenlignet med dem, der er i stand til at modificere kosmos i den skala. Dette kan blive både den største opdagelse i menneskehedens historie og det største eksistentielle chok. Derfor er den gigantiske bue ikke kun et astronomisk objekt, det er en verdenssynsmæssig udfordring, der tvinger os til at genstille de mest fundamentale spørgsmål. Hvad er universet, og hvem er vi i det? Lad os nu tale om, hvordan den gigantiske bue er forbundet med et af de største mysterier i moderne fysik, problemet med mørk energi. Som vi allerede har nævnt, er mørk energi et hypotetisk stof, der menes at være ansvarlig for universets accelererende udvidelse. I standardmodellen lambda CDM præsenteres den som en kosmologisk konstant eller vakuumsenergi. Dette betyder, at dens tæthed er konstant i tid og rum. Den fungerer som antigravitation, der skubber galakserne væk fra hinanden. Observationer af supernovaer af type Ia, den kosmiske baggrundsstråling og storskala strukturer bekræfter denne accelererende udvidelse. Men mørk energis natur forbliver fuldstændig gådefuld. Teoretiske beregninger af dens værdi fra kvantefysikken afviger fra den observerede værdi med hele 120 størrelsesordener. Dette er den største uoverensstemmelse mellem teori og eksperiment i videnskabens historie. Og det er her, den gigantiske bue kommer ind i billedet. Faktum er, at væksten af strukturer i universet er resultatet af kampen mellem to kræfter. Gravitation, der søger at samle stof, og mørk energi, der søger at skubbe det fra hinanden. Hvis mørk energi virkelig er en kosmologisk konstant, burde dens frastødende virkning have undertrykt dannelsen af meget store strukturer. Modellering viser, at i et sådant univers ville objekter på størrelse med den gigantiske bue simpelthen ikke have haft tid til at dannes over 13,8 milliarder år. Men hvis mørk energi ikke er konstant, men har ændret sig over tid, kan billedet være anderledes. For eksempel, hvis tætheden af mørk energi i fortiden, i buens dannelsesperiode, var betydeligt lavere end den er i dag, ville tyngdekraften have haft mere frirum. Den kunne have samlet stof i langt større konglomerater. Senere hen kunne den mørke energi skrue op for fuld kraft og begynde at accelerere universets udvidelse. Sådanne modeller, hvor mørk energi udvikler sig, kaldes kvintessensmodeller. Eksistensen af den gigantiske bue kan ses som indirekte bevis for netop disse modeller. Den siger nærmest til os, se på mig. For at jeg kunne opstå, måtte tyngdekraften tidligere have været stærkere, og dermed den mørke energi svagere. Det er naturligvis ikke et direkte bevis, men det er en vigtig brik i puslespillet. Ved at studere fordelingen og størrelsen af de største strukturer i universet i forskellige epoker, kan vi rekonstruere universets udvidelseshistorie og dermed forstå, hvordan mørk energi har opført sig. Den gigantiske bue, der befinder sig i en afstand af mere end 9 milliarder lysår, giver os et unikt øjebliksbillede af universet i dets teenagealder. Og dette billede antyder, at denne teenager var langt mere muskuløs og struktureret, end vi havde forventet. Det tvinger os til at genoverveje vores opfattelse af den kraft, der styrer dens vækst i dag. Udover den mørke energi rummer kosmologien endnu et mørkt mysterium. Det mørke stof. Og netop den gigantiske bue kan også være forbundet med denne gåde. Man anslår, at det mørke stof udgør omkring 27% af universets masseenergi. Det hverken udsender, absorberer eller reflekterer lys, hvilket er grunden til, at vi ikke kan observere det direkte. Vores viden om dets eksistens stammer udelukkende fra dets tyngdekraftsmæssige indflydelse på almindeligt, synligt stof. Det er tyngdekraften fra det mørke stof, der forhindrer galakser i at flyve fra hinanden og danner det skelet i det kosmiske net, som det almindelige stof efterfølgende samles omkring.
I standardmodellen betragtes det mørke stof, som nævnt, som koldt, Cold Dark Matter, CDM. Det antyder, at det består af tunge, langsomt bevægende partikler. Denne model forklarer fint dannelsen af strukturer på galakse- og klyngeniveau. Men på de allerstørste skalaer ser vi, at den støder på problemer. Den kan simpelthen ikke forklare den gigantiske bues eksistens. Hvad nu, hvis det mørke stof er mere komplekst? Der findes alternative modeller. For eksempel består varmt mørkt stof, Warm Dark Matter, VDM, af lettere og hurtigere partikler. Denne form for stof undertrykker dannelsen af små strukturer, dværggalakser, men kan også påvirke storskalastrukturen. Dog ikke nødvendigvis på den måde, der er nødvendig for at forklare buen. En mere fængslende mulighed er, at det mørke stof interagerer med sig selv eller endda med den mørke energi. I standardmodellen interagerer det kun via tyngdekraften, men hvis det havde andre, svage interaktioner, kunne det føre til nye effekter. For eksempel kunne selv interagerende mørkt stof danne tættere og mere koncentrerede haloer omkring galakser. Interaktioner med mørk energi kunne desuden ændre strukturdannelsens væksthastighed. Der er endnu mere eksotiske idéer. For eksempel, at mørkt stof består af flere komponenter med forskellige egenskaber, eller at det kan skifte tilstand, eller at det slet ikke består af partikler, men i stedet er en manifestation af modificeret tyngdekraft. Hvordan kan den gigantiske bue så hjælpe os med at opklare alt dette? Ved at studere bues detaljerede struktur, hvordan galakserne er fordelt, deres hastigheder og hvordan gassen er placeret, kan vi indhente information om tyngdefeltet, der har skabt den. Og dette felt er primært skabt af det mørke stof. Hvis det viser sig, at stoftætheden i buen ikke er fordelt, som modellen for koldt mørkt stof forudsiger, vil det være et stærkt argument for alternative teorier. Hvis tætheden i filamentets centrum for eksempel er lavere end forudsagt, kan det pege i retning af varmt eller selv interagerende mørkt stof. Dermed er den gigantiske bue ikke kun en udfordring for det kosmologiske princip, men også et unikt laboratorium til at studere det mørke stofs natur. Dens kolossale størrelse forstærker enhver afvigelse fra standardmodellen, hvilket gør dem langt mere synlige for vores teleskoper. Lad os dykke ned i en vigtig detalje, vi endnu ikke har berørt. Den gigantiske bue flyder ikke bare rundt et tilfældigt sted i rummet. Den er placeret et helt specifikt og meget interessant sted på himlen, i stjernebilledet Bjergmanden, Boötes. Og det er næppe en tilfældighed. Præcis i denne retning, i stjernebilledet Bjergmanden, ligger en anden berømt anomali, Boötes tomrummet, også kaldet den store tomhed. Dette er et gigantisk, næsten sfærisk område i rummet med en diameter på omkring 330 millioner lysår, hvor der stort set ingen galakser findes. Hvis vores galakse befandt sig i centrum af dette tomrum, ville vi først have opdaget eksistensen af andre galakser i løbet af 1960'erne. Stoftætheden i Boötes tomrummet er så lav, at selve dets eksistens også skaber en udfordring for standardkosmologien, dog ikke lige så alvorlig som den gigantiske bue udgør. Men nu kommer vi til det mest interessante. Den gigantiske bue befinder sig cirka i den samme synsretning som Boötes tomrummet, men er langt, langt fjernere. Buen er i en afstand af 9,2 milliarder lysår, mens tomrummet er omkring 700 millioner lysår væk. Ved første øjekast virker de fuldstændig uafhængige, men i kosmologien vækker den slags retningsmæssige sammentræf altid interesse. Er der en fysisk forbindelse? Det er usandsynligt i betragtning af den enorme afstand, der adskiller dem. Måske indikerer det i stedet, at denne specifikke retning i universet er særligt fremhævet, at universets struktur i denne linje er mere kontrastfuld, med større tomrum og mere massive vægge af stof. Dette kan hænge sammen med de oprindelige tæthedsfluktuationer umiddelbart efter Big Bang. Måske opstod der i netop denne retning en usædvanligt stor positiv fluktuation, som over tid voksede sig til den gigantiske bue, og en usædvanligt stor negativ fluktuation, som udviklede sig til Boötes tomrummet. Dette leder os tilbage til tanken om, at universet måske ikke er perfekt isotropt. Måske har det en form for akse, langs hvilken strukturer har dannet sig mere intenst.
Visse studier af den kosmiske baggrundsstråling antyder i øvrigt også eksistensen af en sådan fremhævet akse, som endda er blevet døbt ondskabens akse, fordi den strider mod det kosmologiske princip. Og denne akse peger ifølge nogle data i netop den samme retning. Selvfølgelig kan det hele blot være en række af tilfældigheder. Men når tilfældighederne hober sig op, begynder videnskabsfolk at lede efter mønstre. Naboskabet på himlen mellem så forskellige, men lige anomale objekter, den supertætte og fjerne bue og det supertomme og nære tomrum, er endnu en gåde, vi skal løse. Måske er de to sider af samme sag, to manifestationer af en ukendt, samlet proces, som former vores verdens struktur på de mest grandiose skalaer. Vi har diskuteret et væld af hypoteser, fra de meget videnskabelige til de rene fantasier. Men lad os lige stoppe op og stille et simpelt spørgsmål. Hvad nu, hvis vi ser forkert på det hele? Hvad nu, hvis den gigantiske bue i virkeligheden bare er en slags optisk illusion? Universet er fuld af fænomener, der kan skabe illusionen af strukturer, hvor der reelt ikke findes nogen. Det vigtigste af dem er gravitationslinseeffekten. Ifølge Einsteins almene relativitetsteori krummer massive objekter, såsom galaksehobe, selve rumtiden omkring dem. Lyset fra fjernere objekter, der passerer forbi denne linse, bliver ligeledes krummet. Resultatet er, at vi ser forvrængede, forstørrede eller i nogle tilfælde endda flere billeder af fjerne galakser. Kunne gravitationslinser have skabt illusionen af den gigantiske bue? Forestil dig for eksempel, at der på synslinjen mellem os og buen lå en massiv, men usynlig ophobning af mørkt stof. Det kunne potentielt forvrænge lyset fra baggrundsgalakserne. Hvis denne ophobning havde en aflang, cylindrisk form, kunne den strække billederne af baggrundsgalakserne, så de blev stillet op i en tilsyneladende bue. Teoretisk set er det muligt. De astronomer, der opdagede bunden, har naturligvis overvejet denne mulighed. De har undersøgt kortene over fordelingen af synligt stof i forgrunden, men har ikke fundet nogen åbenlyse kandidater til rollen som så kraftig en gravitationslinse. Selvfølgelig kunne linsen hovedsageligt bestå af mørkt stof og dermed være usynlig. Men selv i det tilfælde ville den skulle have en fuldstændig utrolig masse og en yderst specifik form for at skabe en effekt af denne skala. Sandsynligheden for, at sådan et fænomen opstår, er også ekstremt lille. Desuden er den metode, man brugte til at opdage buen, analysen af absorptionslinjerne i kvasarernes spektre, mindre modtagelig over for gravitationslinseeffekter end direkte observation af galakser. Absorptionslinjerne skabes af gas, som er meget mere diffust fordelt. At samle denne gas til en illusorisk bue ved hjælp af en linse ville være endnu sværere. Der er dog en anden, mere subtil mulighed. Vores bevægelse gennem universet. Solsystemet bevæger sig i forhold til galaksens centrum. Galaksen bevæger sig i den lokale gruppe. Hele vores del af universet bevæger sig mod det, vi kalder den store attraktor. Disse bevægelser skaber Doppler-effekten, hvilket påvirker de rødforskydninger, vi måler, og dermed afstandene til galakserne. Hvis vores lokale bevægelse er særligt kompleks, kan det indføre systematiske fejl i vores tredimensionelle kort og skabe falske strukturer. Dog er disse effekter velkendte og tages højde for i dataanalysen. Det er usandsynligt, at de alene kan skabe en så sammenhængende og enorm struktur som den gigantiske bue. Derfor, selvom hypotesen om en illusion ikke kan udelukkes helt, er de fleste forskere enige om, at den gigantiske bue er en virkelig fysisk struktur. Og selve problemet med dens eksistens er en reel udfordring for kosmologien, ikke kun et spil med lys og tyngdekraft. Lad os igen vende blikket mod Kardashev-skalaen og ideen om astroingeniørarbejde. Vi har allerede drøftet en hypotetisk type EV-civilisation, der opererer på intergalaktiske skalaer, men hvilken form ville deres kreationer egentlig tage? Lad os dykke dybere ned i spekulationerne. Et af de mest oplagte anvendelsesområder for astroingeniørarbejde er energihøst. En type 3-civilisation ville kunne omgive alle stjerner i sin galakse med Dyson-sfære. Hvad ville en type IV-civilisation gøre? De kunne udnytte energien fra supermassive sorte huller i galaksernes centre, eller, endnu mere storslået, de kunne lære at høste energi fra den intergalaktiske gas.
Selvom gassen er ekstremt tynd, udgør de enorme mængder af den kosmiske edderkoppespinds filamenter et kolossalt reservoir af stof. Den gigantiske bue, der ligger præcis langs et sådant filament, kunne være en gigantisk opsamler af dette stof. Måske er galakserne i buen ikke bare tilfældige ansamlinger, men snarere kraftværker, der er forbundet i et samlet netværk for at behandle intergalaktisk brint. Et andet muligt formål er beregninger. Der findes konceptet komputronium, et hypotetisk stof optimeret til databehandling. En superintelligens kunne omdanne hele stjerner og galakser til gigantiske beregningsklynger. For eksempel ved at skabe de såkaldte matryoshka-hjerner, Dyson-sfærer i flere lag omkring stjerner, hvor hvert lag udnytter varmen fra det foregående til sine beregninger. På galaktisk skala ville dette være en samlet galaktisk computer, og på den gigantiske bues skala ville det være et intergalaktisk datanetværk. Måske er buen en gigantisk harddisk, der opbevarer universets historie, eller en supercomputer, der simulerer fremtiden eller løser en opgave, der er fuldstændig ufattelig for os. Den tredje idé er transport. For en civilisation, der opererer mellem galakser, ville lysets hastighed være en alvorlig begrænsning. Måske har de lært at manipulere rumtiden ved at skabe ormehuller eller warp-korridorer. Den gigantiske bue kunne være sådan en intergalaktisk motorvej, et netværk af stabile tunneler i rumtiden, der forbinder snesevis af galakser. Dens form, der minder om en bro eller bue, virker i denne kontekst meget symbolsk. Selvfølgelig er alt dette ren science fiction. Vi ser ingen tegn på denne slags aktivitet. Der er ingen unormal infrarød stråling fra Dyson-sfærer, ingen mærkelige signaler. Men måske ved vi simpelthen ikke, hvad vi skal lede efter. Teknologierne fra en type IV-civilisation ville for os være umulige at skelne fra magi eller fra naturlige fænomener. Måske har de lært at operere uden energitab, eller deres kommunikation foregår i dimensioner, der er utilgængelige for os. Denne tankegang er ikke nyttig for at bevise eksistensen af guder, men for at udvide vores forståelse af, hvad der i princippet er muligt i universet. Den minder os om, at fraværet af beviser ikke er bevis for fravær, og at der i kosmos kan skjule sig ting, der overgår ikke blot vores teknologi, men også vores fantasi. Lad os nu vende blikket mod problemet fra en helt anden vinkel. Vi skal ikke fokusere på selve fysikken eller astronomien, men på videnskabelig metodologi. Hvordan reagerer det videnskabelige samfund på den slags anomalier? Den proces er utroligt sigende og essentiel for at forstå, hvordan videnskaben i det hele taget fungerer. Den første reaktion på en opdagelse som den gigantiske bue er næsten altid en sund portion skepsis. De fleste forskere er ikke hurtige til at kassere veletablerede teorier. De antager, at der højst sandsynligt er tale om en fejl. En fejl i observationerne, en fejl i databehandlingen eller en fejl i den statistiske analyse. Det er den rigtige og nødvendige tilgang. Videnskaben skal være konservativ, ellers bliver den hurtigt til en samling sensationelle, men ubekræftede påstande. Derfor begynder kollegaer som det første at angribe opdagelsen fra alle vinkler. De leder efter svagheder i metoden. De foreslår alternative tolkninger af dataene, som ikke kræver, at man forkaster standardmodellen. De forsøger at reproducere resultatet baseret på andre data eller ved hjælp af andre metoder. Denne styrkeprøve kan være ubehagelig for dem, der står bag opdagelsen, men den er helt afgørende for videnskaben. Hvis opdagelsen kan modstå denne kritik, og hvis uafhængige grupper bekræfter dens eksistens, afløses skepsis gradvist af interesse. Forskerne begynder at tage anomalien alvorligt. Nu starter fasen med at generere hypoteser. Artikler begynder at dukke op, som præsenterer forskellige forklaringer, lige fra de mest konservative til de mest radikale. Nogle forsøger at passe anomalien ind i den eksisterende teori ved blot at modificere den lidt. Andre foreslår helt nye paradigmer. Videnskabelige konferencer, debatter og diskussioner tager deres begyndelse. Denne fase kan strække sig over år eller endda årtier. Videnskaben når sjældent hurtigt frem til en konsensus. I tilfældet med den gigantiske bue befinder vi os lige nu i netop denne fase. Opdagelsen er stadig meget ny. Den blev gjort i 2021.
Den har allerede bestået den indledende kontrol og er blevet publiceret i et fagfællebedømt videnskabeligt tidsskrift, men den skal stadig bestå tidens test og bekræftes af nye data. Mange kosmologer håber stadig, at det viser sig at være en eller anden kompliceret systematisk fejl eller en statistisk fluktuation. Men jo flere data, der kommer fra nye teleskoper, og hvis disse data bekræfter eksistensen af buen og lignende strukturer, jo større bliver presset på standardmodellen i kosmologien. På et tidspunkt, hvis mængden og kvaliteten af beviser når en kritisk masse, kan det ske, som videnskabsfilosofen Thomas Kuhn kaldte et paradigmeskift. Den gamle teori vil ikke blot blive modificeret, men erstattet af en ny, som bedre forklarer hele observationssættet, både de gamle og de nye. Det er det, der er en videnskabelig revolution. Den gigantiske bue er muligvis et af de første stød, der kan føre til netop sådan en revolution inden for kosmologien i det 21. århundrede. Lad os tale om, hvordan opdagelsen af den gigantiske bue påvirker et af menneskehedens mest grundlæggende spørgsmål. Er vi alene i universet? Dette spørgsmål ligger til grund for det såkaldte Fermi-paradoks. Kernen i paradokset er enkel. Universet er enormt og gammelt. Det indeholder milliarder af galakser med milliarder af stjerner. Tilsyneladende er betingelserne for liv ikke unikke. Derfor burde intelligent liv være opstået mange steder. Nogle af disse civilisationer burde være langt ældre og teknologisk mere avancerede end os. Hvorfor ser vi så ingen spor efter dem? Hverken radiosignaler, sonder eller astroingeniørprojekter. Hvor er alle sammen? Spurgte Enrico Fermi. Der findes mange foreslåede løsninger på dette paradoks. Måske er livet sjældent. Måske er intelligent liv sjældent. Måske ødelægger civilisationer sig selv, før de når ud i rummet, den store filterhypotese. Måske ønsker de ikke at kommunikere med os. Eller måske leder vi bare det forkerte sted efter det forkerte. Og det er her, den gigantiske bue tilbyder et par nye interessante perspektiver. For det første, hvis det kosmologiske princip ikke holder, og universet er uensartet, kan livet, som vi har nævnt, være ujævnt fordelt. Måske er vores del af universet en dyb provins, et kosmisk Sibirien, hvor betingelserne for komplekse civilisationer er ugunstige, mens hele hovedstadslivet blomstrer et sted derude i området omkring den gigantiske bue, hvor tætheden af galakser, stof og muligvis livsnødvendige elementer er langt højere. I dette tilfælde ser vi dem simpelthen ikke, fordi de er meget langt væk, og vi befinder os i en tavshedszone. For det andet, lad os vende tilbage til ideen om astroingeniørarbejde. Fermi-paradokset antager, at vi burde se spor efter supercivilisationers aktivitet. Men hvad nu, hvis vi faktisk ser dem, men ikke genkender dem? Hvad nu, hvis den gigantiske bue er sådan et spor? Vi leder efter radiosignaler, mens de bygger strukturer, der måler milliarder af lysår. Omfanget af deres aktivitet kan være så enormt, at vi tager det for naturlige fænomener. Dette ville være den ultimative form for kosmisk camouflage. Ikke at gemme sig, men tværtimod at være så stort og åbenlyst, at det ikke falder nogen ind, at det skulle være kunstigt. Denne løsning på Fermi-paradokset kunne kaldes åbenbarhedshypotesen. De gemmer sig ikke. De er overalt. Hele universets storstruktur er deres have, deres by, deres computer. Og vi er bare myrer, der kravler rundt på asfalten og undrer os over, hvorfor mønstrene ser så mærkelige ud. Denne idé er naturligvis meget spekulativ og endda lidt skræmmende, men den tvinger os til at overveje, om vores antropocentriske tilgang til at søge efter intelligent liv er fundamentalt forkert. Vi leder efter nogen, der ligner os selv. Men måske burde vi begynde at lede efter noget, der overhovedet ikke ligner noget, vi kan forestille os. Lad os dykke ned i et andet afgørende aspekt. Tiden. Den gigantiske bue, som vi observerer, eksisterede for over 9 milliarder år siden. Hvad skete der med den i al den tid? Svaret på dette spørgsmål er vigtigt, da det kan give os nøglen til at forstå dens natur. Universet er ikke statisk, det udvider sig, og strukturerne i det udvikler sig konstant. I løbet af 9 milliarder år, hvilket er mere end dobbelt solsystemets alder, kunne der være sket mange ting med buen. Mulighed 1.
Hvis buen fra starten var en gravitationelt bundet struktur, ville tyngdekraften have domineret udviklingen. Galakserne indeni ville fortsat have tiltrukket hinanden. Strukturen burde være blevet markant tættere og mere kompakt. Måske er den kollapset til nogle gigantiske superhobe af galakser. Hvis dette er tilfældet, burde vi observere lignende, men ældre og mere modne strukturer i det nære univers. Disse strukturer har vi dog endnu ikke fundet. De største kendte strukturer i det nære univers, for eksempel Sloan Great Wall, fremstår stadig som langstrakte filamenter og ikke som kompakte objekter. Mulighed 2. Hvis buen derimod ikke var gravitationelt bundet, men blot en tilfældig opstilling af galakser eller et resultat af en proces i det tidlige univers, som for eksempel en kosmisk streng, der kan dens skæbne se helt anderledes ud. Universets accelererede udvidelse, drevet af mørk energi, vil trække strukturer fra hinanden, der ikke er stærkt nok bundet af tyngdekraften. Gennem 9 milliarder år må mørk energi have haft en betydelig effekt på buen. Den kunne have strakt buen ud, hvilket har gjort den mindre synlig. Galakserne, der udgør buen, kunne være blevet spredt så langt fra hinanden, at vi i dag ikke længere ville kunne genkende dem som en samlet struktur. I så fald observerer vi buen på et unikt tidspunkt i dens historie, netop i øjeblikket for dens maksimale udtryk. Dette ville forklare, hvorfor vi ikke ser tilsvarende gigantiske strukturer i det nære univers. De er simpelthen blevet opløst af mørk energi. Denne idé fører til en interessant konsekvens. Den antyder, at universet tidligere var mere struktureret, end det er i dag, og at det i fremtiden vil blive endnu mere homogent og tomt, efterhånden som mørk energi skiller alt ad, bortset fra de tættest bundne galaksehobe. Desværre kan vi ikke bare spole tiden frem for at se, hvad der er blevet af den gigantiske bue. Men vi kan studere andre strukturer på forskellige afstande, hvilket svarer til at undersøge dem i forskellige kosmiske tidsaldre. Ved at tage øjebliksbilleder af universet på forskellige stadier af dets udvikling, kan vi skabe en model for, hvordan sådanne strukturer fødes, lever og dør. Dette hjælper os med at afgøre, hvilken kraft der i sidste ende dominerede deres skæbne, tyngdekraftens skabende natur eller mørk energis destruktive kraft, og det vil i sig selv bringe os tættere på at opklare buens oprindelse. Lad os igen vende tilbage til den allerførste hypotese, vi drøftede, statistisk tilfældighed. Vi nævnte, at sandsynligheden for dette er ekstremt lille, 1 til 100.000, men hvad betyder det tal egentlig? Og hvor meget kan vi stole på det? At vurdere statistisk signifikans i kosmologi er en meget kompleks opgave. For at kunne sige, hvor sjælden en bestemt struktur er vi nødt til at have noget at sammenligne den med. Ideelt set vil vi gerne have adgang til et hav af universer for at se, i hvor mange af dem sådanne strukturer opstår. Men vi har som bekendt kun ét univers. Derfor er forskerne nødt til at ty til computersimuleringer. De skaber virtuelle bokse af universet, indlæser den fysik, vi kender, såsom den generelle relativitetsteori og egenskaberne for mørkt stof og mørk energi fra Lambda-CDM-modellen. Derefter fastlægger de startbetingelser, der ligner dem lige efter Big Bang, og starter simuleringen. Computeren udvikler derefter dette virtuelle univers over milliarder af år, og vi observerer resultatet. Denne proces gentages tusindvis af gange med let varierende startbetingelser. Dette giver os et statistisk ensemble af virtuelle universer. Det er i dette ensemble, vi så kan lede efter strukturer, der ligner den gigantiske bue. Tallet 1 til 100.000 er netop opnået på denne måde. Det betyder, at i 100.000 af disse simuleringer er der ikke opstået noget tilsvarende. Men her er der flere faldgruber. For det første kan vores simuleringer være ufuldstændige. Vi indkoder kun den fysik, vi kender til. Hvis der i virkelighedens univers er ukendte processer i spil, for eksempel kosmiske strenge, kan simuleringerne naturligvis ikke genskabe dem. Sammenligningen bliver derfor ukorrekt. For det andet er der problemet med det, man kalder look elsewhere-effekt, eller a posteriori udvælgelse. Vi fandt strukturen først og begyndte derefter at vurdere dens sandsynlighed. Det svarer til at tegne skiven rundt om en pil, der allerede har ramt væggen, og derefter prale af sin træfsikkerhed.
Måske findes der et utal af forskellige mærkelige og usandsynlige strukturer i universet, og den gigantiske bue er blot en af dem. Hvis vi medregner sandsynligheden for enhver form for anomali, og ikke kun lige denne specifikke, er den samlede sandsynlighed måske slet ikke så lav. Forskere forsøger at tage højde for denne effekt, men det er ekstremt vanskeligt. For det tredje kan selve definitionen af, hvad en struktur er, være tvetydig. Hvordan afgør vi, hvor en struktur slutter og en anden begynder? Forskellige søgealgoritmer kan give forskellige resultater. Måske er den gigantiske bue ikke et samlet objekt, men blot en del af et endnu større, men mindre tæt filament, som vores algoritmer endnu ikke kan genkende. Alt dette betyder ikke, at sandsynlighedsvurderingen er utroværdig. De forskere, der foretog den, er professionelle og har forsøgt at medregne alle disse faktorer, men det betyder, at man bør forholde sig til disse tal med en vis forsigtighed. De er en stærk indikation på et problem, men ikke et absolut bevis. Den endelige dom vil kun fremtidige observationer afgøre. Hvis vi finder endnu et dusin af den slags umulige strukturer, vil ingen statistiske appeller længere hjælpe, så er vi nødt til at erkende, at vores modeller er forkerte. Udover den gigantiske bue findes der andre anomalier i universets storskala struktur. De er måske ikke lige så berømte, men de udfordrer i lige så høj grad det kosmologiske princip. Lad os dykke ned i et par af disse mysterier. En af disse gåder er det såkaldte CMB Cold Spot, eller den kolde plet. Det er et stort område i mikrobølgebaggrundsstrålingen, som er unormalt koldere end resten af universet. Pletten er meget stor og strækker sig over adskillige grader på himlen. Ifølge standardmodellen skulle temperaturudsvingene i strålingen være tilfældige, og sandsynligheden for, at en så stor og kold plet opstår spontant, er ekstremt lav. En foreslået forklaring er, at der ligger et gigantisk supervoid, et enormt område med lav stoftæthed, i synsfeltet mod den kolde plet. Når fotoner fra baggrundsstrålingen passerer igennem et sådan void, mister de lidt energi, kendt som Sachs-Wolf-effekten, hvilket får det pågældende område til at fremstå koldere. Et supervoid i retningen af Eridanus stjernebilledet er faktisk blevet fundet. Men beregninger viser, at det ikke er stort eller tomt nok til at forklare hele den observerede anomali. En del af kulden forbliver uforklaret. Nogle forskere spekulerer i, at den kolde plet kan være et spor efter en kollision mellem vores eget univers og et andet, parallelt univers, hvilket indgår i multiversteorien. En anden uregelmæssighed er kvasarernes ensretning. Flere undersøgelser har afsløret, at rotationsakserne for de supermassive sorte huller i kvasarernes centre, som befinder sig milliarder af lysår fra hinanden, ikke er tilfældige. De har tendens til at være justeret i forhold til hinanden og i forhold til den storskala struktur, de er indlejret i. Det er yderst mærkeligt. Det er svært at forestille sig en mekanisme, der kunne synkronisere rotationen af objekter adskilt af så ufattelige afstande. Tyngdekraften er simpelthen for svag til det. Måske skyldes det de oprindelige betingelser i universet, for eksempel tilstedeværelsen af globale magnetfelter eller universets egen rotation i de tidlige epoker. Begge dele strider dog mod standardmodellen. Så er der gåden om galaksestrømme. Observationer viser, at hele galaksehobe bevæger sig med unormalt høje hastigheder i samme retning, som om de bliver trukket af noget ekstremt massivt uden for det observerbare univers. Dette fænomen har fået navnet den mørke strøm, The Dark Flow. Eksistensen af den mørke strøm er genstand for heftig debat, og forskellige studier giver modstridende resultater. Men hvis den er reel, vil det være en direkte overtrædelse af det kosmologiske princip. Alle disse anomalier, den kolde plet, kvasarjusteringen, den mørke strøm og naturligvis de gigantiske strukturer som kæmpebuen, tegner det samme billede. Et billede af et univers, der er langt mere mærkværdigt, gådefuldt og struktureret, end vi hidtil har antaget. De fungerer som små sprækker i den ellers glatte væg af den kosmologiske standardmodel, og hver eneste af disse sprækker kan potentielt være begyndelsen på et større kollaps af den gamle teori, og dermed grundlaget for opførelsen af en ny. Lad os vende tilbage til Alexia Lopez, den Ph.D.-studerende, som stod bag denne forbløffende opdagelse,
Hendes historie er et perfekt eksempel på, hvordan store gennembrud skabes i nutidens videnskab. Tiden med de ensomme genier, der stirrer ind i et teleskop i et fjernt observatorium, er forbi. I dag er videnskab først og fremmest dataarbejde, og vi taler om gigantiske mængder data. Projektet, Alexia arbejdede på, er Sloan Digital Sky Survey, kendt som SDSS. I løbet af de 20 år, projektet har eksisteret, har det indsamlet data om hundredvis af millioner af astronomiske objekter. Og det vigtigste, SDSS-dataene er open source. Enhver forsker, ja, selv enhver interesseret person, kan downloade dem og forsøge at finde noget nyt i dem. Alexia Lopez brugte netop disse data til sin Ph.D.-afhandling. Hendes mål var at kortlægge universets storstilede struktur ved hjælp af kvasarer. Som nævnt brugte hun en metode baseret på analyse af absorptionslinjerne fra ioniseret magnesium. Denne metode gør det muligt at kortlægge fordelingen af gas og dermed almindeligt stof over enorme afstande. Forestil dig arbejdet, dage, uger, måneder tilbragt foran computeren, skrive koden, behandle data, finjustere algoritmerne, visualisere resultaterne. Og så, en dag, i en af disse visualiseringer, ser hun den pludselig, en bue, en struktur, der simpelthen ikke burde være der. Hendes første tanke, som hun selv har fortalt i interviews, var: jeg har sikkert lavet en fejl. Koden er forkert. Hun begyndte at dobbelttjekke alt. Hun rådførte sig med sin vejleder, professor Roger Close, og andre kolleger fra universitetet. De var naturligvis også skeptiske i starten. De ledte efter artefakter, efter systematiske fejl, der kunne skabe illusionen af denne struktur. Men jo mere de testede, jo mere overbeviste blev de om, at strukturen var ægte. De udførte statistiske tests, som viste, at sandsynligheden for, at en sådan konfiguration opstod tilfældigt, var forsvindende lille. Først efter alt dette møjsommelige, usynlige arbejde, turde de skrive den videnskabelige artikel og offentliggøre deres gennembrud. Denne historie fremhæver flere vigtige pointer. For det første kan store opdagelser gøres af unge forskere, selv Ph.D.-studerende. Det vigtigste er et frisk blik, vedholdenhed og beherskelse af moderne dataanalysemetoder. For det andet bliver videnskaben mere og mere demokratisk. Åbne data giver forskere fra hele verden mulighed for at deltage i forskningen, ikke kun dem med adgang til de største teleskoper. For det tredje er historien en påmindelse om vigtigheden af tvivl og selvkritik i videnskab. En ægte forskers første reaktion på et anomalt resultat skal ikke være Eureka, men snarere, hvor har jeg lavet en fejl? Og kun ved at gå igennem tvivlens smeltedigel får opdagelsen sin sande videnskabelige værdi. Alexia Lopez' historie er et inspirerende eksempel for alle, der beskæftiger sig med videnskab. Den viser, at selv i de mest studerede data kan der gemme sig skatte, som kan vende op og ned på vores forståelse af universet. Man skal bare vide, hvordan man ser dem. Hvad nu, hvis vi nærmer os problemet med den gigantiske bue ud fra et antropisk princip? Det er et af de mest kontroversielle, men samtidig mest fascinerende principper inden for fysik og filosofi. I sin svage formulering siger det antropiske princip: vi ser universet, som det er, fordi det kun er i et sådant univers, at en iagttager, altså os, kunne opstå. Med andre ord sætter selve betingelserne for vores eksistens grænser for, hvilket univers vi overhovedet er i stand til at observere. For eksempel observerer vi et univers, hvor de fundamentale konstanter, såsom lysets hastighed, gravitationskonstanten og lignende, har strengt definerede værdier. Hvis de blot var en smule anderledes, ville stjerner, planeter, kulstof og dermed os ikke kunne dannes. Det antropiske princip hævder, at der ikke er noget overraskende i dette. Måske findes der et utal af andre universer, multiverser, med forskellige fysiske love, men vi kan per definition kun leve i og observere det, der er egnet til liv. Hvordan kan dette anvendes på den gigantiske bue? Måske er eksistensen af så gigantiske strukturer ikke en anomali, men en nødvendig betingelse for, at intelligent liv overhovedet kan opstå. Det lyder måske mærkeligt, men lad os prøve at folde tanken ud. Dannelsen af galakser, stjerner og planeter kræver en bestemt stoftæthed.
I de alt for tomme områder af universet, kaldet voids, ville liv næppe kunne opstå. Måske kræver fremkomsten af ikke bare liv, men en højtudviklet teknologisk civilisation endnu mere specifikke betingelser. For eksempel en lang periode med stabilitet, beskyttelse mod kosmiske katastrofer, såsom nærliggende supernova-eksplosioner eller gammaglimt, og en rigelig mængde tunge grundstoffer. Det kunne tænkes, at netop disse betingelser skabes inde i eller på grænserne af gigantiske superstrukturer, såsom filamenter og vægge. Et tættere miljø kunne fremme en hurtigere kemisk berigelse af galakser, og strukturernes gravitationsfelt kunne stabilisere deres baner. Hvis dette er sandt, er det mere sandsynligt, at vi som intelligente iagttagere netop måtte opstå i et sådan storskala struktureret univers. Vi observerer den gigantiske bue, simpelthen fordi vi ikke ville eksistere i det ensartede univers, som den gængse standardmodel forudsiger. Denne idé flytter fokus fra spørgsmålet, hvorfor eksisterer buen, til spørgsmålet, hvorfor eksisterer vi for at observere den? Den forklarer ikke den fysiske mekanisme bag buens skabelse, men tilbyder en filosofisk ramme for dens eksistens, selvom det antropiske princip naturligvis har mange kritikere. Det anklages for at være uafviseligt, ikke falsificerbart og for at være en doven forklaring. I stedet for at søge den fysiske årsag, siger vi blot, sådan må det være, ellers var vi her ikke. Ikke desto mindre er det nyttigt som et tankeeksperiment. Det tvinger os til at reflektere over den dybe forbindelse mellem kosmologiens love og vores egen eksistens. Måske er den gigantiske bue og vi selv to sider af samme sag, to manifestationer af et univers, der på en eller anden måde er indstillet på at skabe kompleksitet og intelligens. Lad os forestille os, hvordan himlen mon ville se ud, hvis vi befandt os inde i den gigantiske bue. Vores opfattelse af kosmos ville være fundamentalt anderledes. I dag, når vi kigger på nattehimlen fra jorden, ser vi Mælkevejen som et lyst bånd, der krydser himlen. Andre galakser fremstår kun som tågede pletter, selv i de mest kraftfulde teleskoper. Fordelingen af disse pletter virker mere eller mindre ensartet i stor skala. Men hvis vores egen galakse var en del af den gigantiske bue, ville billedet ændre sig drastisk. For det første ville galaksernes tæthed være langt højere, men kun i bestemte retninger. Langs buens akse ville vi ikke bare se individuelle galakser, men en ubrudt flod af dem. Himlen i den retning ville være badet i diffust lys fra milliarder af stjerner i nabogalakserne. Det ville minde om en gigantisk buet mælkevej, men bestående af hele galakser i stedet for enkelte stjerner. Nætterne på en sådan planet ville sandsynligvis aldrig være helt mørke. For det andet, i retning og vinkelret på buen, ville himlen omvendt være langt mørkere og mere tom, end vi kender det. Vi ville se dybt ind i de gigantiske tomrum, eller voids, der adskiller filamenterne i det kosmiske spind. Dette ville skabe en utrolig kontrast. På den ene side en flod af lys, på den anden side bundløs sorthed. En sådan himmel ville uden tvivl påvirke mytologien, religionen og videnskaben i enhver civilisation, der levede der. En himmelsk flod, eller gudernes bro, ville ikke være en metafor, men et virkeligt observerbart fænomen. Deres kosmologi ville måske fra starten være bygget på dualisme, en kamp mellem lys og mørke, materie og tomhed frem for ensartethed. Astronomiens udvikling i sådan en verden ville også have taget en anden vej. De ville langt tidligere have indset, at de levede inde i en gigantisk struktur. Kortlægningen af denne struktur ville blive deres primære opgave. Deres spørgsmål ville måske ikke være, hvorfor er universet så ensartet, men snarere, hvorfor skiller vores struktur sig sådan ud fra tomrummet? Det kosmologiske princip ville ikke være et oplagt udgangspunkt for dem, men snarere en mærkelig hypotese, der skulle bevises. Dette tankeeksperiment viser, hvor meget vores videnskabelige verdenssyn afhænger af vores observationspunkt. Vi konstruerer teorier baseret på, hvad vi ser omkring os. Hvis vi så et andet billede, kunne vores teorier være radikalt anderledes. Måske sidder astronomer et sted i den gigantiske bue netop nu og kigger i deres teleskoper og forsøger at forklare en besynderlig anomali, eksistensen af enorme tomme områder, ligesom det vi selv lever i. De skriver forskningsartikler om, hvordan eksistensen af disse voids bryder deres strukturprincip for universet.
Dette blik fra den anden side hjælper os med at forstå, at vores teorier blot er modeller baseret på begrænsede data, og at der uden for vores lyskele kan gemme sig en helt anden verden. Lad os dykke ned i spørgsmålet om den gigantiske bues form. Hvorfor netop en bue? Hvorfor ikke en ret linje, en sfære eller måske en mere indviklet figur? Et objekts form kan afsløre meget om dets oprindelse. I kosmos ser vi forskellige geometrier, stjerner og planeter er sfæriske, fordi tyngdekraften forsøger at presse materien sammen til den mest kompakte form. Galakser er ofte spiralformede skiver, da rotationen og bevarelsen af impulsmomentet flader dem ud. Galaksehobe har en mere uregelmæssig, klumpet form, og de største strukturer, kaldet filamenter, er aflange og trådagtige. Bueformen eller arken er noget midt imellem. Det er hverken en lige tråd eller en lukket struktur. Hvad kunne skabe en sådan form? En mulighed, som vi tidligere har nævnt, er kosmiske strenge. Hvis en vibrerende lykke af en kosmisk streng eksisterede i det tidlige univers, kunne den have efterladt et spor præcis i form af en bue. Dens tyngdefelt ville have tiltrukket stof og dannet galakser langs denne kurve. En anden mulighed hænger sammen med de baryoniske akustiske oscillationer. Som vi husker, er dette sfæriske tæthedsbølger, der spredte sig i det tidlige univers. Den gigantiske bue kunne være en del af en sådan sfærisk skal. Vi ser den kun som en bue, og ikke som en hel sfære, simpelthen fordi vi kun observerer et lille udsnit af himlen. Hvis vi kunne se hele universet oppefra, ville vi måske opdage, at denne bue er en del af en gigantisk ring eller sfære. Det ville være et smukt og elegant billede. Der findes også mere dynamiske scenarier. Måske er formen et resultat af kollisioner eller interaktioner mellem endnu ældre strukturer. Hvis for eksempel to flade pandekager af stof, de såkaldte Seldovich-vægge, kolliderede tidligt i universet, kunne en aflang struktur være dannet langs deres skæringslinje. Og hvis disse pandekager var buede, ville skæringslinjen naturligvis også være kurvet. Men hvis vi vender tilbage til ideen om astroingeniørarbejde, kan bueformen også have en funktionel betydning. Buen er en af de stærkeste og mest stabile konstruktioner i arkitekturen. Den gør det muligt at spænde over store afstande og modstå enorme belastninger. Måske har civilisationen, der byggede denne struktur, brugt de samme principper, men i kosmisk skala. Buen kunne være en bro, der forbinder to massive områder, eller en beskyttelsesbarriere, eller måske simpelthen en æstetisk smuk form. I sidste ende er selv en superintelligens næppe fremmed for skønhedssans. Formen på den gigantiske bue er endnu et spor i denne kosmiske detektivhistorie. Ved at studere dens præcise geometri, dens krumning og dens orientering i rummet, kan vi indsamle nye data, som kan hjælpe os med at vælge mellem de forskellige hypoteser om dens oprindelse. Måske er der i denne elegante kurve, der strækker sig over 3 milliarder lysår, indkodet et budskab om naturens mest fundamentale love, eller om de mest storslåede begivenheder i vores verdens historie. Hvad nu hvis den gigantiske bue ikke blot er en struktur i universet, men en struktur, der definerer universets selve geometri? Lad os undersøge, hvad det reelt betyder. Ifølge den generelle relativitetsteori krummer masse og energi selve rumtiden. I den standardiserede kosmologiske model antager man, at på store skalaer er materien ensartet fordelt. Derfor er universets samlede krumning også homogen. Der er 3 mulige scenarier. Universet kan være fladt, nul krumning, lukket, eller sfærisk, positiv krumning, eller åbent, eller hyperbolsk, negativ krumning. Moderne observationer, især af den kosmiske baggrundsstråling, viser med stor præcision, at vores univers ligger meget tæt på at være fladt, men det er den globale, gennemsnitlige krumning. Hvad nu hvis krumningen varierer drastisk på en lokal, men stadig enorm skala? Eksistensen af en så massiv struktur som den gigantiske bue må skabe en betydelig lokal krumning af rumtiden. Den buler nærmest universets struktur. Måske brydes det kosmologiske princip ikke kun i fordelingen af stof, men også i rummets geometri. Denne idé ligger til grund for visse uortodokse kosmologiske modeller. For eksempel antager den såkaldte topologiske kosmologi, at universet kan have en kompleks, ikke-triviel topologi.
Det er måske ikke blot et uendeligt fladt plan, men for eksempel en gigantisk kringle, en torus, eller have en endnu mere kompliceret form. I et sådant univers kunne der eksistere spøgelsesbilleder af objekter, hvor vi ser det samme objekt i forskellige retninger, fordi lyset fra det har rejst forskellige veje rundt om universet. Den gigantiske bue kunne potentielt være forbundet med en sådan kompleks topologi. Måske er det ikke blot en ophobning af stof, men en fundamental fold eller søm i selve rumtidens struktur. Der er en anden, endnu mere radikal idé, som knytter sig til stringteori og M-teori. Disse teorier postulerer eksistensen af ekstra, skjulte dimensioner i rummet. Vores univers kan, med alt dets indhold, blot være en tredimensionel brane, en membran, der flyder i et multidimensionelt rum, et hyperrum. I dette scenarie kunne gigantiske strukturer som buen være resultatet af, at vores brane interagerer med andre membraner eller objekter i hyperrummet. Eksempelvis kunne tyngdekraft fra en anden, parallel verden sive ind i vores og samle stof i disse gigantiske mønstre. Dette ville forklare, hvorfor vi ikke ser kilden til denne kraft. Den er uden for vores 3 dimensioner. Disse idéer er naturligvis ekstremt spekulative og mangler stadig enhver form for eksperimentel bekræftelse. Men de understreger, hvor dybt roden til det problem, den gigantiske bue har stillet os overfor, kan ligge. Måske skal vi, for at forklare den, ikke blot revidere vores antagelser om fordelingen af stof i universet, men også genoverveje de mest grundlæggende begreber om rum, tid og dimensionerne i vores verden. Gåden om gudernes væg kan vise sig at være gåden om virkelighedens natur i sig selv. Lad os dykke ned i kritikken og modargumenterne. Ikke alle i det videnskabelige miljø er overbevist om, at den gigantiske bue er en virkelig fysisk sammenhængende struktur, og slet ikke, at den udgør en reel krise for kosmologien. Hvilke argumenter har skeptikerne? For det første er der, som nævnt, spørgsmålet om statistisk validitet. Kritikere henviser til fænomenet kaldet a posteriori udvælgelse eller post hoc bias. Holdet, der opdagede buen, ledte specifikt efter aflange, buede strukturer i dataene og fandt en. Skeptikere hævder, at hvis de havde ledt efter strukturer af andre former, for eksempel L-formede eller S-formede, ville de sandsynligvis også have fundet dem. Den menneskelige hjerne har en tendens til at se mønstre, selv i tilfældig støj. Det fænomen kaldes pareidoli. Måske er den gigantiske bue blot kosmisk pareidoli, en tilfældig opstilling af flere ikke-relaterede klynger, som vores hjerne og algoritmer har tolket som én sammenhængende struktur. For det andet er der spørgsmålstegn ved selve detektionsmetoden. Lad os huske på, at buen blev fundet ved at analysere magnesiumabsorptionslinjer i kvasarspektre. Denne metode har naturligvis sine begrænsninger. Vi observerer ikke galakserne direkte, kun gassen imellem dem. Sammenhængen mellem gasfordelingen og galaksefordelingen er stærk, men den er ikke 100% garanteret. Det kan være, at der i dette rumområde af forskellige årsager, for eksempel ioniserende stråling, har dannet sig en magnesiumsky, som ikke nødvendigvis afspejler galaksernes reelle fordeling. For at bekræfte buens eksistens er der behov for direkte observationer af galakserne, måling af deres rødforskydninger og bevis for, at de udgør en koherent struktur. Det er en yderst kompleks opgave, da disse galakser er utroligt fjerne og lyssvage. For det tredje hævder nogle forskere, at selv hvis buen er reel, kan den forklares inden for rammerne af standardmodellen, hvis man justerer dens parametre en smule. Hvis man for eksempel antager, at de indledende tæthedsudsving i universet ikke var helt gaussiske, som normalt antages, kunne dette føre til hyppigere dannelse af sjældne, massive strukturer. Dette kræver ikke, at man opgiver hele modellen, men kun en lille finjustering. Tænk på det, som hvis du fandt et femte es i et standard kortspil. Du kunne erklære hele spilteorien for forkert, eller du kunne antage, at nogen blot bruger et ikke-standardiseret dæk. Den anden mulighed er naturligvis den mest konservative. Denne kritik er afgørende. Den forhindrer forskningen i at gå i for tidlig panik og tvinger dem, der står bag opdagelsen, til at finde endnu mere vægtige og direkte beviser. Det er i denne konstante debat mellem skeptikere og entusiaster, at den videnskabelige sandhed i sidste ende opstår.
Indtil videre har vægtskålen ikke tippet endeligt. Den gigantiske bue er stadig en fascinerende gåde, men dens status som dræber af standardkosmologien er endnu ikke bekræftet. Fremtidige observationer, især fra Vera Rubin-teleskopet og rumteleskopet Euklid, forventes at sætte et endeligt punktum i denne strid. Lad os antage et øjeblik, at den mest vovede hypotese holder stik, at den gigantiske bue rent faktisk er en kunstig konstruktion, et spor efter en urgammel civilisation. Hvilken slags guder kunne disse bygmestre have været? Hvad kan vi overhovedet sige om dem? For det første må deres teknologiske niveau have været ubegribeligt. At manipulere med stof på tværs af milliarder af lysår, flytte galakser og stabilisere så gigantiske strukturer, det kræver ikke kun enorme mængder energi. Det kræver fuld forståelse og kontrol over fysikkens love, inklusive tyngdekraften, rumtiden og måske endda mørkt stof og mørk energi. Dette er en civilisation, ikke af type 3, men måske af type 4 eller endda type 5 på Kardashev-skalaen. For det andet må deres tidsrammer være fuldstændig fremmede for os. Et projekt af denne størrelse kan ikke opføres på blot tusinder eller endda millioner af år. Det må have taget milliarder. Det indikerer, at denne civilisation enten har eksisteret ufatteligt længe, mestrer kontrol over tiden, eller også er den en kollektiv bevidsthed, der har overleveret sine mål fra generation til generation gennem geologiske æraer. Måske er de slet ikke biologiske væsener i vores forstand, men snarere en form for postbiologisk intelligens, baseret på for eksempel silicium eller ren energi. For det tredje, hvad kunne deres motiver have været? Hvorfor bygge noget sådant? Hvis det er til liv, indikerer det et behov for et enormt livsrum, måske til trillioner af væsener. Hvis det er til beregninger, betyder det, at de løser opgaver af en kompleksitet, der kræver en computer på størrelse med en del af universet. Hvis det er kunst, vidner det om en helt anden æstetisk sans, hvor selve rumtiden er lærred. Eller måske var motivet rent videnskabeligt. Måske er det et gigantisk eksperiment for at studere universets egenskaber. Eller omvendt, et forsøg på at ændre disse egenskaber, måske for at forhindre universets varmedød eller beskytte sig mod en ydre trussel, vi ikke engang aner eksisterer. Der er dog endnu en mere foruroligende tanke. Buen blev bygget, da universet kun var 4,5 milliard år gammelt. Hvor er denne civilisation nu? I de 9 milliarder år, der er gået siden, kunne den have udviklet sig til noget endnu mere ufatteligt. Men den kunne også være gået til grunde. Måske er buen ikke et aktivt projekt, men derimod et gigantisk mindesmærke, en gravplads eller ruinerne af et engang så mægtigt imperium. Vi er som kosmiske arkæologer, der er stødt på resterne af en urgammel by, uden at forstå hverken dens sprog, dens kultur eller årsagerne til dens fald. Disse overvejelser fører os naturligvis langt ud over videnskabens grænser, men de er vigtige, fordi de viser, hvor bredt spektret af muligheder kan være. Hvis vi nogensinde finder beviser for en superintelligens, skal vi være forberedte på, at den vil være fuldstændig fremmedartet og uforståelig for os. Og den gigantiske bue, uanset om den er reel eller ej, tjener som en klar påmindelse om, at universet er langt, langt mærkeligere, end vi kan forestille os. Lad os nu opsummere denne lange rejse. Vi startede med det kosmologiske princip, ideen om, at universet i store skalaer er homogent og isotropt. Dette princip er hjørnestenen i moderne kosmologi. Derefter mødte vi den gigantiske bue, en kolossal galaksestruktur, der strækker sig over mere end 3 milliarder lysår. Dens størrelse er næsten 3 gange større end den teoretiske grænse, som vores standardkosmologiske model tillader. Bekræftelsen af dens eksistens med høj statistisk signifikans kaster alvorlig tvivl over vores nuværende kosmiske model. Vi lærte, at buen ikke er alene. Der findes andre unormalt store strukturer, såsom Sloans store mur og Hercules Corona Borealis store mur. Tilsammen danner de en hel klub af overtrædere, hvilket antyder, at problemet kan være systemisk. Vi har undersøgt en række mulige forklaringer. På den ene side har vi de videnskabelige hypoteser, statistisk fluktuation, omvendt usandsynlig. Eksotiske objekter som kosmiske strenge, der kunne have sået disse strukturer. Modifikation af gravitationsteorien over store afstande. Mere komplekse egenskaber ved mørkt stof eller mørk energi.
Eller måske er det en manifestation af baryoniske akustiske svingninger i en hidtil uset skala. På den anden side har vi tilladt os selv at kigge ud over videnskabens grænser og spekulere i mere fantastiske muligheder. Kunne Buen være skabt af en gigantisk astroingeniørcivilisation af type 4? Eller er det måske en artefakt, en søm i selve strukturen af vores simulerede virkelighed? Vi diskuterede, hvordan nye teleskoper og himmelkortlægninger i den nærmeste fremtid vil hjælpe med at belyse mysteriet ved at skabe en komplet oversigt over megastrukturer og give os mulighed for at studere deres egenskaber i detaljer. Vi berørte også de filosofiske og verdenssynsmæssige konsekvenser af denne opdagelse. Den underminerer middelmådighedsprincippet og bringer et element af mystik og struktur tilbage i universet. Den tilbyder nye perspektiver på Fermi-paradokset og tvinger os til at overveje vores plads i dette mærkelige og uensartede kosmos. Den gigantiske bue er et perfekt eksempel på, hvordan videnskab fungerer. En eneste observation, en anomali, kan sætte spørgsmålstegn ved et helt videnskabeligt paradigme, der er bygget op over årtier. Den tvinger forskere til at tvivle, debattere, fremsætte nye idéer og skabe nye instrumenter til at teste dem. Uanset hvad den endelige løsning viser sig at være, har den gigantiske bue allerede spillet sin rolle. Den har udvidet vores horisont og mindet os om, at det mest interessante ved universet er det, vi endnu ikke ved. Den er en invitation til yderligere forskning, en rejse ind i de dybeste og mørkeste hjørner af vores verden, hvor svarene på tilværelsens mest fundamentale spørgsmål måske venter os. Hvad er så bundlinjen, når vi ser på det samlede billede? På den ene side har vi den slanke, elegante og utallige gange verificerede standardkosmologiske model, som beskriver næsten alt, hvad vi observerer i universet. På den anden side står en voksende liste af observationer, som simpelthen ikke passer ind i denne model. Den gigantiske bue er måske den mest åbenlyse og frække af disse regelryttere. Den afviger ikke bare en smule fra teorien, den skriger nærmest, at der er et enormt hul i vores forståelse af universet. Her er så plot-twistet. Vi troede, vi næsten havde udarbejdet et fuldstændigt kort over kosmos, og at vi kun manglede at udfylde et par hvide pletter. Men det viser sig, at midt på vores kort ligger der et gigantisk, pludseligt opdukkende kontinent, som smadrer hele koordinatsystemet. Denne opdagelse er ikke enden på kosmologien. Det er dens nye begyndelse. Det er en udfordring, der vil tvinge fysikere og astronomer til at arbejde endnu hårdere, udvikle nye teorier og udføre nye, endnu mere præcise observationer. Måske viser løsningen sig at være simpel. Vi finder en fejl i dataene, eller vi indser, at vi har været utroligt uheldige med statistikken, eller måske står vi på tærsklen til en ny videnskabelig revolution, lig den Copernicus, Newton eller Einstein stod bag. En revolution, der vil give os helt ny fysik og et helt nyt verdensbillede. Tak fordi I brugte tiden sammen med mig på at dykke ned i dette utrolige mysterium. Jeg håber, at denne snak både har beroliget jer til at falde i søvn, men også givet jer stof til eftertanke i morgen tidlig. Glem ikke at abonnere på kanalen, giv videoen et like og del den med venner, der også elsker kosmos. Og nu det vigtigste spørgsmål til jer. Hvad er jeres tanker? Er det en tilfældig klynge af galakser, der ved et rent uheld har formet en bue? Er det et udtryk for en ny, ukendt fysisk lov? Eller er det alligevel en storslået plan, et spor efter de guder, vi talte om? Skriv jeres vildeste teori i kommentarfeltet. Sov godt og hav klare drømme om fjerne galakser.